Et motorcykel, det var sagen. Et ruderi så stort, at man så ej magen. Men når kreativ man er, man altid ruder. Og så var din kæreste som en slags moder, der med et arbejdspraktisk sindelag fik styr på tingene med et snuppetag. Akademiet var for dig en tumleplads på livets vej. Og venner mange, her du fik, I festede dig godt det gik. I bondehuset tog I fald til ro, indtil I fandt I går på landet med kursus virksomhed blandt andet. En herlig tid, men også hårdt. De indtægtsmæssigt var alt store, så derfor I til Vordingborg nu drog, og her man kunne gå hen og blive klog, for et man nu blev med naturen. Og huser viser piskede rundt i store. Så skønt det var at komme på besøg en sommerdag, men vildt ej med sne i flyet. I Nykøbing, I slog jeg ned, af flytteri i vejen hed. Et lille hus, en haveskøn, hvor man kunne finde ly og løn. En overgang, du her så trist nu var, så Anne-Marie dig opbar. Du efterhånden fandt dig selv til rydderne i Randers drog I hen. Sandgade var det første step, du havde. Ja, stedet kunne du bare ikke tage. Så derfor Borup nu var målet. Ja, undhusagtigt, det var tåligt. I bager dog lidt malur smiden kom. Han syntes brusk retfærdig, men ej så for. Så fast besluttet på at flytte til Mellerup i en hyggelig hytte. Et otium her bliver fuldt levet. Ja, Dostojevskij smukt har skrevet romaner, som nu flittigt bliver læst. I hjemmets egen er det bedst. Spaceretur tæt ved fjorden smuk i sammen. Vandrer med et stille suk. Med kærlighed at ældes er en glæde, man under dig den sti at træde. Til det er gammel at holde sammen, hvor arme flammen er kærlighed.